Hej og velkommen til bevis for cosinus og sinus. I en sætning, som lyder på, at i en retvinklet trekant kan vi finde sinus A, eller sinus til vinkel. Nu kalder vi mig A, sinus til A, ved at tage modstående divideret med hypo. Vi kan også finde cosinus. Cos til vinkel, og den kan blive også af med hosliggende over hypo. Så tegner jeg så en enhedscirkel. Sådan der. Enhedscirkel her. Sådan. Og så skal jeg have cirklen på. Her har vi så vores enhedscirkel. Der. Og den her enhedscirkel, den har en radius på 1. For det har enhedscirklen. Så afsætter jeg så et punkt. Midten. Så et punkt her. Der. Og så tegner jeg en trekant ud for det punkt. En ned ad x-aksen. Og den har så en rette vinkel hernede. Jeg kalder så den her vinkel, der ligger herinde. Den kalder jeg for A. Stort selvfølgelig. Den her heroppe, den kalder jeg så for P. Og den her hernede, den kalder jeg så for R. I enhedscirklen, der den her side hernede, den kender vi også som cosinus. Og det er så A. Den side opad her, den kender vi som sinus A. Nu forlænger jeg så den her trekant, så den bliver større, så den kommer til at ligne sådan her. Så ned her. Prøv lige igen.
Lineal form. Og jeg har så fået 2 nye vinkler. Og den her vil jeg så kalde B. Den er her. B. Og hernede C. Så nu ved vi, at begge trekanter de har den samme vinkel A. Og det vil så sige, at både trekant A, P, R og trekant A, B, C er ensvinklede trekanter. Så skal vi så finde så bruger vi så ligningen, som der så er sat op i ensvinklede trekanter. Og det kommer så til at hedde, fordi det er den lille side hernede, som der så hedder AR over AC, og det samme gør vi med AP over AB. Og så er det så det samme med PR over BC. Og det skriver jeg så op hernede. Her. Så AR over AC lige med AP over AB lige med PR over BC. Står der. Så har vi allerede navngivet nogle af siderne. Det var så cosinus hernede, sinus her. Og så det er vist, at radiusen på den her enhedsside, den var 1. Det vil så også sige, at den her side er 1. Den er her. Så den kalder vi lige 1 her. Sådan. Så nu kan vi faktisk lave den om til, at den hedder cos A over AC lige med 1 over AB lige med sinus A, eller sinus over A, over BC. Der er også noget andet heroppe ved de her sider, fordi i stedet for at man kan kalde de lange linjestykker, dem kan man kalde, de hed AB og AC og BC. Men du kan også bare kalde dem det lille bogstav af den modsatte vinkel. Så her har vi for eksempel A. Så vi kan kalde den her side herover lille A. Og her har vi B. Og så på den lange side hernede, her kalder vi så lille b. Og det samme gør vi med C her, hvor det er stort C, putter vi bare et lille c om på den anden side. Okay, så nu kan vi faktisk lave dem om endnu en gang, den her hernede. Nu kan den faktisk komme til at hedde cos A over B, og det var så i stedet for, at det var over AC, lige med 1 over C, som før var AB, lige med sinus til A over
lille a, som før var BC. Og nu skal vi så regne dem ud. Og hvis vi tager sinus først, så gør vi sådan her. Sådan her. Den skal vi så op her nedenunder. Det der er et stykke derop, skal vi op nedenunder. Og det var så 1 C lige med sinus A over A. Og da vi gerne vil have sinus til at stå alene, så ganger vi A over på den modsatte brøk. Så ganger vi sinus til A over A, der ganger vi nævneren over på den modsatte brøks tæller. Og det kan så give, og det giver så A gange 1, som der også bare kan hedde A. Så nu hedder den faktisk A over C lige med sinus til A. Og det samme gør vi så her. Her tager vi så bare, eller nu gør vi så ved cosinus. Sådan her. Så nu siger vi, at så går vi herned, og så skriver vi faktisk cos A over B lige med 1 C, eller lige med over, eller 1 over C. Det vil så gerne vil have isoleret cosinus den her gang, så tager vi B, altså cosinus nævner, og ganger over på C's tæller. Så nu kommer den til at ikke gange B, det kan også bare sige, der kan man også bare sige B. Så den hedder cosinus til A lige med B C. Okay, så nu har vi vores to punkter der, hvor der står AC lige med sinus til A, og cos A lige med B over C. Så går vi her. Igen. Så ser vi, hvilke tider der var A. Se, derovre det var lille A, og derovre det var lille C, og det var lille B. Og det er også bedre kendt som hypotenusen C-linjen, og der er det ude kateter. Og da A, det var A vi skulle finde, eller det var A vi tog udgangspunkt fra, så vil den modstående kateter, det vil så være lille A. Så går vi herom igen. Vores punkt, det hedder så AC over sinus til A. Det kan vi så også finde ved at sige, eller det kan så også hedde noget andet ved, at vi siger sinus til A lige med AC, og A om på trekanten, det var den modstående kateter, så skriver vi den modstående kateter. Og lille c om på den anden side, det var hypotenusen. Og den kalder vi bare hypo. Og her ser vi så resultatet for cosinus. Det er lige med BC. Og B over på den anden i forhold til vinkel A, det var så den hosliggende. Så her siger vi så cos til A lige med B over C lige med hos
hosliggende katete. Katete. Det bliver en lang streg der. Over hypo. Og derved har vi bevist, at sætningen, den var rigtig. Så er der også en sidste ting, og den kalder vi tangens. Og den skal vi også have bevist. Tangens til A, igen bliver den. Den hedder tang til A. Den er så lige med sinus til A over cosinus til A. Og som vi fandt ud af før, så var sinus til A, det var også den modstående katete over hypo, og cosinus var den hosliggende katete over hypo. Så vi kan også skrive modstående katete over hypo, og den modstående katete over hypo er så over den hosliggende katete. Sådan der. Og den hosliggende katete og cosinus, det var den hosliggende katete over hypo. Når vi så gerne vil dividere to brøker, så den kommer faktisk, så ganger man den, så det kommer til at se sådan her ud. Modstående over hypo. Der. Og det vil så sige sinus gange hypo, fordi vi også vender den ene brøk om. Jeg vil så sige hypo over den hosliggende. Sådan der katete. Når vi så ganger, så kan vi så se, at hypo går ud med hinanden. Og den er så faktisk lige med, at der står modstående over hosliggende. Katete, selvfølgelig. Og det var det.